En af Islands nok allerbedste krimiforfattere lige nu, Yrsa Sigurðardóttir, er lige kommet med den her enkeltstående, ikke krimi, men mere en gyser thriller roman. Under sneen hedder den, og den handler om en vandregruppe, der er forsvundet i det islandske højland midt om vinteren, så der er mørkt og sne overalt. Der bliver lavet en kæmpe redningsaktion, og folkene de er ude og lede selvfølgelig efter det, der er gemt under sneen. Samtidig så får vi også oprullet en familietragedie, der er sket 50 år tidligere, som også spiller lidt ind i det, der sker nu her. Det er en super velskrevet gyser thriller, men jeg vil nok ikke anbefale at læse den sent om aftenen, hvis man har lidt sarte nerver. Godt gys.